Og action. God dag igen og velkommen til Marco TV. God fredag aften og god weekend. Jeg havde egentlig ikke tænkt mig at lave en video, men klokken er ikke vildt mange, den er 10:08. Det er blevet fredag den 5. marts, så vi er halvdelen gennem marts. På mandag er der en uge, som YouTube-penge kommer. Jeg sidder og kigger lidt. Det her videokamera her, jeg optager med nu, købte jeg vist brugt på blå vis oktober 2015 for 700-800 kroner. Det er altså ved at være færdigt. Det er et Olympus Legra. Jeg har skrevet det der. Der står Olympus Legra HFR 506. Det er sådan en gammel Canon Legria HFR 506. Det er sådan en gammel begyndermodel. Jeg har dem stadig. De hedder bare 806 nu. Og koster 1400 kroner. Jeg har lige så kigget på det blå vis, hvad der er af videokameraer. Der er fandt et main til det her, der var engang til salg for 400 kroner, bare hvidt. Jeg fik det ikke købt. Jeg er simpelthen blevet nødt til, at jeg er blevet YouTuber nu. Jeg har altså snart 12.000 subscribers. Jeg har altså kun det, jeg nogensinde har startet med. Det var det her. Det er et compact kamera, Olympus SZ. SZ14, det købte jeg en gang i oktober 2013. Det var det her i august 2014, jeg kom til at trykke på den røde knap her, jeg startede med at lave video. Så jeg sidder og kigger på den blå vis, der er ikke rigtig nogen videokamera, der er sådan totalt gamle videokamera til salg. Sådan nogle over 10 år gamle, det er sådan nogle med DVD-skiver, og det er sådan nogle kæmpe nogen med indbygget harddisk og sådan nogle totalt forældre gamle nogen. Det er ældre mennesker og sådan nogle på min alder, der har sådan købt sådan nogle dyre videokameraer for 10-15 år siden. Sådan nogle mærkelige nogen med DVD og harddisk og sådan nogle ting. Og de tror, at de er en masse penge værd, de prøver at sælge, som bare ligger en skuff 10 år. Ja, sådan noget skal man aldrig købe, men jeg kommer til at tænke på, at der er tonsvis af sådan nogle compact kameraer til salg. Helt for 100 kroner på blå vis, så det kigger vi lige på noget, så jeg lige fisker den her frem. Jeg skulle se, hvor mange megapixel den her på. Det her kamera er på 14 megapixel, og det er for 2013. Det vil ikke undre mig, at man kan købe sådan en kamera for 200-300 kroner i dag. Yes, men problemet med det her kamera, det er, at det optager kun i 720p. Og lyden er ikke særlig god på den her. Det er den ikke, men der er så også et kamera fra 2012. Det virker fint, du kan også se, at der er noget galt med skærmen her. Det kan godt optage video, men lyden er ikke særlig god. Men det lå simpelthen ned i skuffen her, æsken her, men så se hvad jeg har fundet her. Jeg har simpelthen fundet sådan en Remington klipper. Jeg kan ikke huske, jeg har købt den for mange år siden. Jeg har altså en hårtrimmer. Det har jeg, faktisk tror måske aldrig, jeg har sådan rigtig brugt den. Ja, den har ligget her rigtig mange år. Og jeg ved ikke engang, om der er en ladestik til. Yes. Der er noget hårbørste og sådan nogle mærkelige ting, men det var ikke lige det, jeg kiggede efter. Nej, der er ikke nogen ledning, men jeg mener, at det vil jeg lige kigge. Jeg mener, jeg har sådan en sådan pose med en hårtrimmer herude. Jeg klippede jo min hår for 10 år siden selv. Men problemet er, at det er min højre arm er led, så jeg kan ikke rigtig sådan komme op. Så, men der er jo mange, jeg kan næsten godt komme rundt. Problemet er, at hvis jeg begynder at trimme mit hår af her, og så kan jeg ikke få det sidste af, fordi jeg står akavet, så ser jeg jo helt åndssvagt ud, hvis jeg mangler kun håret på et halvt del. Yes, jeg mener, jeg har et eller andet sted her.
Nej, sådan et hårdtrimmersæt et eller andet sted, men jeg burde nok rode det igennem, når der er dagslys. Jeg kan ikke se noget som helst her. Jeg mener, jeg har sådan en taske et eller andet sted. Jeg har ikke kigget her flere år. Det må jeg, tror jeg, skal kigge på, når der er dagslys. Yes, ved du hvad, det kan simpelthen være, det er den her. Det kan være, at det også er en hårdtrimmer. Der er i hvert fald noget i, jeg kan mene, at jeg har det havde. Det er altså 10 år siden. Det er også lige, at jeg ikke brugt den så meget. Altså, det fejler ikke noget. Der er det nemlig. Remington Titan. Jamen, jeg ved så ikke, hvorfor jeg har to. Yes. Men den her virker måske. Så det var den her, jeg har klippet mig med. Ja, selvfølgelig virker den. Der er noget sakse og nogle mærkelige ting her. Der er noget, der faldt af her, da jeg åbnede den. Yes, det tror jeg bare. Men det var ikke lige en video om det her. Yes, jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet et eller andet her, jeg kom til at åbne den forkert. Yes, det her er en video om... Yes, ved du hvad, det gider jeg simpelthen ikke stå og rumme nu. Så lige lad lige være her. Ja, men den der oplader sidder i hvert fald fast på. Den virker ikke her. Nu vil jeg lukke her igen. Og her, jeg har jo fået støvsud og vasket gulv. Men jeg mangler at få styr på mit badevand. Det er ikke særlig lækkert. Det er meget beskidt. Og vasken her. Badekarret. Alt de der, de er jo helt gule, de der fliser. Det kan jeg godt se. Så. Det skal jeg lige have tjekket på. Jeg mangler sådan en gulvskrub. Der er ikke støv på det gulv flere. Jeg mangler sådan en rigtig gulvskrub. Yes. Men jeg var ved at kigge på, på det her kamera her. Yes, det var så et Olympus SZ14, men der er en topmodel af den der Olympus SZ. Den hedder bare ikke 14, den har høje nummer 14, den optager i 1024p. Jeg tror den har 30 zoom. Yes, jeg har ikke opladeren til den her. Remington her, den ser ellers god ud. Det kan være, at jeg kan bruge opladeren for kameraet og noget andet noget. Men jeg sidder og kigger på... Yes, jeg sidder og kigger på, det er kompaktkamera, jeg er på 100 kroner nu. Og jeg har, tror jeg har det, at det er simpelthen for at købe... Jeg har simpelthen købt et eller andet, så jeg har noget ekstra, når hvis det her videokamera går stykker. Så har jeg faktisk kun det gamle videokamera, det der Olympus at vise til at optage med. Det optager kun i 720p. Og lyden er ikke særlig god. Så jeg tænker på, hvis jeg kan få noget tilsvarende for 200-300 kroner, så skulle jeg næsten gøre det. Så jeg prøver yes, den her jeg har. Yes, jeg har gemt det til favoritter, det har jeg. Yes, det er kun 7,2 megapixel. Jeg har ikke begyndt. Det er altså 100 kroner. Det køber jeg selvfølgelig ikke sådan af, men det kunne da godt være, at det optager faktisk okay video. Der er oplader og tasker det hele til, og det koster måske 40 kroner. Der er Carl Zeiss og det hele på. Yes. Men jeg kan sådan... Men det har jo ikke altid noget at gøre med mange megapixel. Det er... Yes, det her er et 14 megapixel kamera. Så det giver mig bare sådan en lille fingerpeg. Hvad er det for noget? Jeg tror lige, jeg vil pakke det her. Bare sådan putte det her ned igen. Det lå op i vindueskarmen her. Jeg havde faktisk ikke tænkt mig at optage videoen. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke kan lukke det nu. Ja, jeg har vendt kameraet forkert. Det har jeg. Jeg sidder bare og prøver at putte kameraet ned i her. Mens der er nogen, der undrer sig, hvorfor jeg tager brillerne af, når jeg ser til. Det er fordi, jeg er meget nærsynet, fordi jeg ser sådan rimelig normalt. Når jeg ser på sådan 30-40,5 meters afstand, så er jeg sådan rigtig normalt.
Så det kan være nemmere for mig, og det har jeg også gjort, når jeg vendte kameraet forkert. Det er derfor undrer sig over, hvorfor jeg tager brillerne af. Ja, det er faktisk, fordi jeg faktisk er meget nærsynet. Så jeg ser faktisk normalt på 30-40 mindre kort afstand. Altså hvis jeg ligger og læser en bog eller sådan noget ting. Yes, jeg vil bare lægge den op i vinduet igen, og så vil jeg pakke alt det her halløj sammen, Remington her. Yes, det var virkelig, jeg mangler bare den her ledning her, det der bare ikke kan rulle. Lad os nu få det væk, for det ellers selv falder det helt på gulvet, og andet mærke det her. Yes, jeg vidste faktisk ikke, at jeg havde den liggende her, men jeg tror bare, så jeg ikke brugte den, fordi den ledning er væk. Og nu vil jeg pakke det hele ud her. Den opladerledning er væk, så det er måske derfor, jeg har købt den anden. Jeg kan ikke huske det. Det er så mange år siden. Nu ligger jeg ned i skuffen her. Igen. Yes, så vil jeg slukke den her. Derfor vil jeg gerne lige slukke. Jeg er faktisk på vej i seng. Nu har jeg faktisk også lidt varmt nu. Puha. Yes, jeg tror, jeg vil lufte ud. Og nu skal jeg skrue ned og åbne for det. Det tager lidt tid. Jeg kan altså ikke gøre det hurtigt. Jeg er altså en ældre mand også. Og jeg glemmer altid at skrue ned et eller andet sted. Ja, nu er jeg sikker på, at jeg har slukket det her i køkkenet. Yes, der er også lidt indlukket her, og det lugter lidt af prut. Jeg har ikke luftet ud siden i morges. Og det er kl. 8, det er jo 12 timer siden. Det er 11-12 timer siden, jeg har luftet. Og det blæser selvfølgelig. Må vi lige må vi lukke her igen. Nu kun er det ene åben. Jeg kan ikke have to åben nu, så blæser det helt igennem her. Yes, der er åben her, og det blæser rigtig meget. Det er møgirriterende, fordi så blæser døren. Yes, lad os bare få det åben. Og jeg kan lige slukke varme her. Yes. Puha. Ja, klokken er snart om. Det var bare for at kigge lidt på sko. Jeg vil ikke vælge, for jeg skal ikke vælte det glas. Nej, men det vil jeg kigge på. Jeg vil selvfølgelig gerne give mere 100 kroner for et kamera. Men jeg har kigget på de der videokameraer, der er altså bare en masse gammel. Se, det er Spyreflex. Ja, det er 4 megapixel. Det er til 70 kroner. Jeg ved ikke, hvorfor det er sprunget fra 100. Det er nok, fordi jeg har trykket... Nej, der har jeg klikket forkert. Jeg var så på side 3. Yes, det er Medion. Det er alle de, der sætter ikke særlig godt. HP-kamera der. Nej, jeg har, fordi jeg er træt. Jeg har trykket forkert. Ja, det er, fordi der er så mange reklamer på... på DBA, og det er altså svært at scrolle, for du bare lige kommer til at trykke her, eller andet, så popper der en masse ting op. Ja, jeg har trykket helt forkert, jeg er på side 5, eller jeg var på nok, så er nok så side 6, så har jeg været på side 6. Man skal altså lige vente 10 sekunder, før man scroller. Se, det der, det gider jeg ikke engang at gemme, men vi er nede på det her 100 kroner. Yes, det er også lidt for gammelt. Okay, det vil jeg ikke engang gemme. 6 megapixel. Ja, det var det her, jeg gemt. 7,2. Altså, det er ikke fordi, jeg er sådan køber. Jeg har bare lige gemt annoncen. Fordi man kan gå på det gode ved YouTube. Du kan finde hvad som helst.
Jeg skulle sige, at det er så irriterende. Der er så meget, der popper op her, og det og der kan godt være sådan irriterende. Yes, det er sådan nogle her, men de kan faktisk godt sådan nogle her. Casio, nej, det er ikke Canon, det vil jeg ikke købe, hvis det var en Nikon Coolpix. Et lille... Yes, det er jeg bare lige gemt for sjovs skyld. Så vil jeg lige finde ud. Der står ikke, hvad det er. Det kan man jo trykke på. Ej, det er også, det er for gammelt. Yes, det var min idé, at bare simpelthen lige købe noget til 200-300-400 kroner. Eller måske to forskellige. Ja, det kunne jo godt være, så nogle gange så optager et... Se, der har jeg sådan en Samsung, lyserød Samsung, og det er faktisk tæt på mig her. I lyserød, så... Yes, 12,2. Det kunne godt være noget. Ikke fordi jeg køber det. Yes, men ved du hvad, det vil jeg ligge og kigge på og se om jeg kan finde noget jeg kan bruge. Og give jer en god fredag aften. Jeg vil ikke filme det hele. Jeg kan godt se at jeg filmer navne og sådan nogle ting på de der annoncer, så det ved jeg af erfaring, det er ikke særlig godt til YouTube. Der er en masse tosser mennesker på YouTube også. Så der kan finde på hvad som helst. Der er en masse stalker og gale mennesker på YouTube. Så det ved jeg ikke. Jeg skal nok kigge de der annoncer igennem, uden jeg viser, hvad det er sådan helt præcist. Og hvem der er navn og sådan ting. Det tror jeg vil være en god idé. Men det kan jeg altså godt finde på og købe sådan noget. Yes, skal I have en god lørdag. Der kommer selvfølgelig ikke flere videoer nu. Jeg er træt. Der kommer en video i morgen lørdag, som hedder noget med 9 dage tilbage til min YouTube-penge kommer. Yes, skal I have en god weekend. Og det blev en lang video. Og kort.